Velkommen til Paul Stig TV. Hej Thomas, jeg vil lige vise dig noget. Den facon, du talte om, den hedder Panto-faconen, og den har jeg i rigtig mange udgaver. Faktisk tror jeg, at den facon, du tegnede, den har jeg lige præcis her. Den er en lille smule mærkelig, og det er fordi, vi er ved at fedte den ind til en kunde. Den bøffelhornsbrille. Men som du kan se, så er den rund og kraftig ud i hængslet og over broen. En ægte panto, det er de her to. Der har du en runding, primært for neden, og så er den anelse fladere for oven. Det her, det er lidt mere en 80'er panto, hvor den er lidt mere dråbeformet, lidt dybere i det, lidt mere afgørende. Så er der sådan en som denne her, som ligner en Wayfarer fra Ray-Ban, lidt mere, anelse mere firkantet. De her to, det er faktisk den samme facon. Denne her, den er lavet i bøffelhorn på indersiden og ægte skildpaddeskjold på ydersiden. Og den øverste, den er så lyserød. Den kan du også få, hvis du vil. Men som sagt, jeg vil mene, at noget af det her, som jeg har vist dig, det er noget af det, du godt kunne tænke dig. Men det er faktisk en klassiker, og faconen hedder som sagt Panto, og den har vi rigtig meget af. Så du ser bare til, hvis vi kan hjælpe dig. Så kommer du bare forbi. Hej!